Jeg vil gerne gennemgå opgave 11.4.9 fra kursusgang nummer 18. Opgaven den går ud på at skrive både den parametriske og den symmetriske ligning for den linje, der går gennem punktet P og er parallel med vektoren V. Og vi har fået oplyst både punktet her og vektoren her. Og jeg vil bruge sætningen fra side 843, som lyder, at r er lige med r0 plus t gange v. Så det bruger jeg hernede og sætter mine værdier ind for punktet i r0 og sætter mine værdier ind fra vektoren i vektor v. Og det giver mig så 3 koordinater her. 2 plus t i første koordinaten, 3 minus t i anden koordinaten og minus 4 minus 2t i tredje koordinaten. På side 844 i bogen, der er en formel for en parametrisk ligning, som ser sådan her ud. Der vil jeg så indsætte mine 3 koordinater, som jeg fandt heroppe i, og for x lige med 2 plus t i den første koordinat, y lige med 3 minus t i den anden koordinat, og z er lige med minus 4 minus 2t i den tredje koordinat. For at få en symmetrisk ligning skal jeg så isolere t i den, eller isolere t i den ligning heroppe, og det gør jeg således, og for de her 3 koordinater her. Jeg finder formlen for den symmetriske ligning på side 845 i bogen, og den ser sådan her ud. Jeg indsætter så værdierne heroppe, som jeg isolerede til her. De værdier, dem indsætter jeg så i den symmetriske, eller formlen for den symmetriske ligning hernede, og for så endelig x minus 2 er lige med minus y plus 3 er lige med minus 2 plus 4 over 2.